velkommen tilbage. Jeg er klar igen med en video, og der er ikke gået helt lige så lang tid som sidst. Beklager jeg stadigvæk, at der er gået sådan en uges tid, men... ja, disponering af tid, og det øver jeg mig stadigvæk i. I dag, der kommer det til at handle om hår. Jeg laver ikke særlig tit videoer om hårprodukter eller styling og sådan noget, fordi at jeg er generelt doven. Jeg er ikke særlig god til det, og jeg er ikke særlig kreativ. Så det er faktisk... jeg ved ikke helt, hvordan man skal sådan... for det her til at blive som en spændende video. Men det her, det er de produkter, jeg bruger til at pleje mit hår, og det er det, jeg bruger til at style mit hår. Så jeg kommer til at gennemgå shampoo, hårkur og balsam selvfølgelig også. Og de forskellige produkter, som jeg bruger til at style håret, når jeg så endelig gør det. Lige nu har jeg ikke noget i mit hår, det er lufttørt. Jeg vasker det i morges, og jeg foretrækker ikke at komme produkt i med det samme. Fordi selvfølgelig, jeg skal vaske mit hår alt for hurtigt igen, og det kan jeg ikke så godt lide. Lige hurtigt for at runde sådan det lidt kedelige og det praktiske. Jeg bliver klippet nok en gang om året. Mit hår vokser ikke super hurtigt. Jeg blev klippet omkring oktober sidste år, tror jeg. Herop til omkring skuldrene. Og nu er det så vokset hernede til. Så det er vokset sådan et stykke her, cirka, på et år. Sådan plus minus. Jeg gider ikke gå til frisøren. Jeg gider ikke bøvle med det. Og de gør det tit på en måde, som jeg ikke kan finde ud af at sætte det. Og så skal jeg bruge 2 eller 3 uger på at vente på, at mit hår ligesom falder sammen igen. Eller altså, det sådan lægger sig pænere, eller... Jeg ved ikke helt, hvordan jeg skal forklare det. Jeg kan ikke lige blive klippet. Så mine spidser, det er ikke det sundeste, du kan finde i verden. Men jeg bruger sjældent varme på det, og jeg styler det heller ikke særlig tit. Som oftest bare op i en knold, og det er kun, når jeg sådan rigtig skal i byen, eller skal et eller andet til noget jubilæumsfødselsdags, eller andet fint tamtam, at jeg faktisk sætter mit hår. Så hvis vi nu bare lige hurtigt starter med shampoo og balsam, fordi at det skal hurtigt overstås. I ved alle sammen godt, hvad det er. Og det er dem her. Det her, det er, de er med i alle... mine videoer med produkter, jeg har brugt op, mener jeg i hvert fald, de er. Og det her, det er Desert Essence Coconut Conditioner og Shampoo til tørt hår. Det her, det er en sulfatfri shampoo og en silikonefri balsam. Det vil sige, at der er ikke noget i, som stripper håret for de naturlige olier og andre fedt ting, som håret har brug for. Det udtørrer ikke håret på nogen som helst måde. Og der er ikke noget silikone i her, som lægger sig som en film rundt om håret. Så jeg har ikke tungt hår, når jeg er færdig. Jeg har ikke frizzy hår. Jeg har heller ikke tørt hår. Det føles ikke hesteagtigt på nogen som helst måde. Det har det gjort med alle andre shampoo, som jeg har brugt. Så det her, det er helt klart mit go-to shampoo og balsam. Og det dufter fantastisk. Jeg får så mange komplimenter på duften af mit hår. Det er rimelig vildt. Mange komplimenter på, hvordan mit hår det dufter. Og det er på grund af dem her. Så... kan varmt anbefales. De er drøje i brug. Jeg vasker mit hår, det ved jeg ikke, måske 2 gange om ugen, så sådan noget her, det holder rigtig lang tid. Jeg har et sæt mere på vej med posten, faktisk, og jeg skal nok skrive et blogindlæg, hvor jeg lister de forskellige produkter, og så skal jeg også nok linke til, hvor jeg køber dem her, og skrive lidt om fragten og selve hjemmesiden og sådan nogle ting. Sådan så I lige kan få et overblik over, hvad fanden det er for noget, fordi at det er en amerikansk hjemmeside, og den ser lidt spøjs ud. Så jeg skal nok lige hjælpe jer igennem det her, men... total yndlings must have can't live without shampoo og balsam. Det er det bedste, jeg nogensinde har prøvet ever. Det næste, vi skal til, det er hårde masker, eller hårkure, eller hvad man nu skal kalde det. Og jeg har 3, som jeg bruger, og jeg husker ikke at bruge det super tit. Men jeg har de her 3, som jeg veksler imellem. En er en gammel kending, en er nogen, som jeg har haft i lang tid og brugt. Ikke særlig tit, fordi det er ikke nødvendigt, og så har jeg en, som er ret ny. Det første, jeg tror, jeg lige hurtigt vil snakke om, det er noget, som I nok alle sammen kender. Og det her, det er helt almindelig kokosolie. Det her, det er ekstra jomfru kokosolie. Den er, der er købt i Netto, og den kan bruges til madlavning. Der står rå og koldpresset. Ideelt til stejning og sautering. Men også ideelt til hår. Jeg bruger bare en plastikske til lige at skubbe noget ud og fordele det i hele mit hår. Så lader det sidde sådan cirka 20 minutter, og så vasker jeg det ud med min shampoo og balsam, som jeg lige har vist jer. Og man får det blødeste hår ever af kokosolie. Jeg elsker det her. Det dufter. Lugter det sært bagefter. Så godt. Det der er ved kokosolie, grunden til at det er så godt til håret, for eksempel i modsætning til olivenolie eller macadamiaolie eller hvad har vi ikke alt. Kokosolie, det er lavet, det er struktureret anderledes. Altså molekylerne i kokosolie, de er mindre, tror jeg det er, og det er derfor de bedre kan trænge ind i hårstrået. Det er det jeg har læst mig til. Om det helt passer, det ved jeg ikke, men i praksis ser det ud til at fungere, fordi jeg får et mere markant resultat, når jeg bruger kokosolie, kontra bruger jeg olivenolie. Så tror jeg, at vi tager den nye hårkur, som jeg har begyndt at bruge. Jeg har brugt den et par gange. Min underbro har også brugt det en enkelt gang. Og vi har begge to haft kæmpe succes, og man får super blødt hår.
det her, som jeg snakker om, det er Caviar's Fill and Fix Treatment Mask for Damage Free Hair. Det kommer i den her super luksuriøse krukke, og så har du produktet hernede. Det dufter helt vildt meget citron. Og kigger man på ingredienslisten, så er den spækket med silikone. Der er så meget silikone i, det er helt vildt. Men den er dejlig nem at bruge, den er drøg i brug, du skal virkelig ikke bruge særlig meget. Du skal bare lige have vådt hår en lille bitte smule, så kan du vælge at fokusere kun hernede, du kan få det igennem hele håret. Så skal det sidde i sådan cirka 3-5 minutter, ikke meget mere. Og så skal du vaske det ud igen. Jeg vasker altid af med shampoo, altid. Jeg kan ikke lide det der silikone tyngde der, det giver til mit hår, jeg kan ikke lide det. Du får helt vildt blødt hår, det er helt vildt. Altså masken er dyr. Masken, den koster 425 kroner, og den kan købes i Sephora. Jeg er et PR-sample, jeg har fået, men jeg har selvfølgelig prøvet den, fordi det er derfor, jeg får det. Jeg kan godt lide den. Den er virkelig, virkelig god. Den dufter fantastisk. Du får det blødeste hår i verden. Lidt tungt. Altså, mit hår er ikke lige så voluminøst, når jeg har brugt det. Men det er edderspark med blødt. Hold nu fast. Det er helt vildt, og det er sandsynligvis på grund af silikonen. Det kan jeg godt leve med, fordi at nøj for bliver det blødt. Det er helt vildt. Den sidste maske, jeg skal snakke om, den er jeg ikke helt sikker på, hvor I kan få fat i henne, fordi det er vist, så vidt jeg ved, salonprodukter. Det her, det er fra Milkshake. Jeg fik på et tidspunkt en pakke fra Kim med en helvedes masse Milkshake-produkter i, og jeg har et mere at inkludere i den her video, som jeg også rigtig godt kan lide. De andre var ikke lige så meget mig. Det her, det er deres Integrity Repairing Hair Mask, et eller andet. Og det kommer i sådan en lille bitte glasflaske her, som man lige knækker toppen af, og så fordeler du det her i vådt hår. Så lader du det sidde i et kvarter. 10 minutter mener jeg det er. Kvarter eller 10 minutter? 5-10 minutter. Jeg lader det sidde i 10 minutter til et kvarter. Så vasker du det ud, og så har du noget hår, som føles helt vildt stærkt. Altså, det føles ikke porøst. Det føles ikke vejet ned af silikone, som det måske lidt kan gøre den her. Det føles ikke fedtet. Det føles bare som om, at dit hår, det bare har fået liv mast ind i sig. Men det er en fantastisk hårkur. Man skal ikke bruge dem særlig tit. Jeg bruger ikke særlig tit. Jeg har faktisk kun brugt 4. Jeg bruger dem sådan cirka en gang om måneden. Det er rigeligt for mig. Fordi jeg tænker for meget, at det her, det kan godt have den modsatte effekt og få dit hår til at føles lidt mere ligesom hø. Men det her, det er en fænomenal hårmaske eller hårkur. Den er så god. Den er nem at fordele. Den er nem at få ud af håret igen. Dit hår, det føles fantastisk, når du er færdig. Det føles helt anderledes end de andre to, jeg har snakket om. Det bliver meget mere, hvad hedder sådan noget, det bliver meget mere stabilt at mærke på håret. Altså, det føles helt anderledes på sådan en rigtig, rigtig god, dejlig, lækker, frisk måde. Nu skal vi til styling, sådan umiddelbart. Og jeg har 1, 2, 3, 4, 5, 6 produkter, jeg skal snakke om. Jeg skal nok prøve at se, om jeg kan komme rimelig hurtigt igennem det. Og sådan, så vi ikke keder os alt for meget sammen her. Hvis I har set nogle af mine videoer også, nogle af mine billeder på Instagram. Selvfølgelig, hvis I ikke følger mig på Instagram, så følg mig. Der er et link dernede, fordi at jeg smider nogle lidt sjove billeder op en gang imellem. Hvis I ikke er klar over det, så siger jeg lige til jer. Jeg er typen, der elsker morgenhår. Jeg elsker morgenhår. Så det vil sige, langt de fleste af de produkter, jeg styler mit hår med, det er tekstur, tilførende sprays, væsker, hvad ved jeg. Det skal bare give noget tekstur, det skal give volumen herop, det skal få mit hår til at blive kæmpestort. Det skal være som en løvemanke, det skal være kæmpestort. Jeg elsker det. Jeg kan lige prøve at indsætte et billede her, hvor jeg har sådan det hår, som jeg plejer at kalde sådan mit signaturlook. Fordi at det er den frisyr, som jeg bare elsker allermest. Og det er som regel de her produkter, jeg plejer at bruge. Hvis vi skal starte med de to, som I sandsynligvis har set før. Så er det de her to. Jeg har snakket om dem et par gange. I hvert fald den her. Det her, det er L'Oreal's Studio Line Volume Texturizing Spray. Og så har vi Schwarzkopf Got To Be Too Sexy Big Volume Push-Up Volumizing Hairspray. Tal nederen om. Den her, den dufter helt vildt godt. Den dufter hindbær. Den dufter helt vildt godt. Det her, det er sprays, som fungerer for mig. I hvert fald lidt ligesom teasing, altså tupering, bare i sprayflaske. Og jeg kan bedre lide sådan noget i spray, end jeg kan lide faktisk at tupere mit hår. For jeg føler, at det skader mit hår, og det kan jeg ikke godt lide. Så jeg bruger dem her, og måden jeg bruger dem på, det er nøjagtigt den samme måde, jeg bruger dem på. Jeg vender hovedet nedad, sådan helt ned på hovedet. Altså lige før jeg sådan står sådan med røven helt af vejret. Og så vifter jeg lige hurtigt mit hår igennem, og så sprayer jeg sådan i sektioner sådan hele vejen henover på den her måde. Og så står jeg stadigvæk med hovedet nedad, og så ryster jeg mit hår. Indtil det er tørt. Og jeg bliver ved med, jeg står med hovedet nedad og ryster mit hår indtil det er helt tørt. Og så når jeg skal op, så svinger jeg det hele vejen op. Og så vipper jeg lige hovedet over til den ene side. Og så op igen. Og så har jeg sådan en
en løvemanke. Jeg elsker det simpelthen. Jeg er helt tåret med det. Det giver nogenlunde samme resultat. Den her er lidt mere stiv i det, og lidt mere shiny, end den her er. Men de giver nogenlunde samme resultat. Hvis I gerne vil prøve sådan noget, så vil jeg varmt anbefale i hvert fald de her to produkter, for de er super nemme at bruge. De tørrer hurtigt. Det er ikke sådan noget med, okay, den her kan godt gøre håret lidt crunchy, men så bruger man sandsynligvis for meget. Jeg har ikke noget imod crunchy hår overhovedet. Jeg kan godt lide crunchy hår. Jeg er ligeglad, fordi folk skal ikke røre ved mit hår. Det skal sidde i en stor lion throw. Så you don't touch the do. Og især også, hvis du har tyndt hår, hvis du har fint hår, så er de her også rigtig, rigtig gode. Og det siger jeg af erfaring, fordi jeg har stylet min underbukshår med det. Jeg har stylet hendes hår, og hun har meget, meget fint, tyndt, skandinavisk hår. Også meget, altså, der er ikke særlig mange hårstrå på hendes hoved, og de er også ret tynde, så hun har ikke særlig meget volumen at give af. Og når jeg så bruger dem her, altså, får hende til at vippe hovedet ned, og vi sprayer i hende og vifler og tilbage op igen. Det sidder så godt. Det her, det er den anden familiecheck, jeg snakkede om. Det her, det er deres Eco Mist Styler. Det her, det er faktisk en helt almindelig hårspray. Den er bare ikke i sådan en lufttrykflaske. Det er en helt almindelig sådan spritz ting. Fantastisk ting. Altså, så glad for den. Og så har vi denne her. Det her, det er L'Oreal's Studio Line Go Create Ultra Precise Spray. På en skala fra 1 til 10, så har den 8 i hold. Og det er lidt det samme som dem her. Det her teksturgivende, rimelig sådan klistret, eller ikke klistret spray, men tacky spray. Nå, der er næsten ikke mere batteri på. Fix it. det er lidt det samme princip som de her sprays, jeg har snakket om. Det her er lidt klistret, lidt tacky hold. Det giver så hårdt den her tekstur og struktur, som den tilfører. Jeg bruger bare den her i hele håret. Jeg kommer den ikke op til rødderne. Men jeg bruger det i det her stykke her, som egentlig hænger her. Hvor jeg sådan lige løfter håret lidt, og så spritzer jeg det i, og så sidder jeg lige sådan og krammer det op, indtil det er tørt. Og så får jeg stadigvæk det her seriøst volume game going on. Og jeg tænker, når jeg er færdig her, så kan jeg lige hurtigt prøve at vise jer, hvad det er for noget, jeg faktisk gør. I hvert fald med nogle af produkterne. Og det samme som med L'Oreal's Brain, det gælder for den her. Det er nøjagtigt det samme, jeg gør. Vi har den her lidt lettere fedtede hairspray ting, som jeg kommer i det her stykke. Altså ikke nede ved rødderne, men alt andet bliver ramt. Og de gør det begge to skide godt. Den her er meget mere klistret og meget mere stærkt holdende, så hvis jeg virkelig skal have noget morgenhårdt og ved noget, så er det den her, jeg går til. Skal jeg bare have noget lidt mere sådan, noget jeg faktisk kan køre hånden igennem bagefter, så er det den her, jeg går efter. Og jeg er super glad for begge to, og jeg bruger dem lige meget. Og jeg blander tit kombinationer af de her, altså en af dem her, og så en af dem her, og det er sådan lidt forskelligt, hvad jeg gør. Så har vi nogle andre lidt miscellaneous products, som jeg heller ikke bruger så tit. Jeg har en tørre shampoo her. Det her, det er Batiste's Dry Shampoo Medium og Brunette tørre shampoo. Det er den med farve i, det kan man se her. Tuden, den er helt brun. Der er også en rød farve, og jeg tænker, det kunne være sjovt at prøve, men jeg er lidt bange for, at den sådan er Ariel rød, og det har jeg ikke lyst til, fordi så er jeg mere over i brun. Det fungerer skide godt. Det absorberer min olie, mit fedt i håret, uden at jeg får det her hvide, grimme flashback, som jeg bare har haft erfaring med stort set alle andre tørshampoo, jeg har brugt. Den giver en lille smule volumen. Ikke særlig meget, efter min mening i hvert fald. Men den giver lige lidt ekstra umf til håret, uden at det er ligesom mindblowing, som de andre produkter, jeg har snakket om. Og så får jeg ikke udslæt af den. Det har jeg jo bøvlet rigtig meget med andre tørshampoo, jeg har brugt, at jeg faktisk får rigtig smertefuldt og meget kløende udslæt heromme i nakken. Og det er ikke rart overhovedet. Det klør af helvede til. Og når man først kløet deromme, så er det altså bare skidesvært for mig at få det til at hele deromme igen. Der kan købes et hav af steder. Hvis jeg skal sige, hvor du skal købe den hen, hvis I normal. Køb det her i normal, hvis I kan komme til det. Jeg købte den her i normal til 40 kroner. I Matas koster den 80. Så har jeg én ting tilbage. Og det er sådan lidt, selvmodsigende til det, at jeg alt har lige sådan, har siddet og sagt til jer med, at jeg godt kan lide morgenhår, jeg godt lide stort, jeg godt lide volumen og alt det der. Men nogle gange, så er mit hår altså bare virkelig frizzy, og jeg kan ikke finde ud af hvorfor. Det er især, hvis det får lov til at lufttørre. Nogle gange går jeg i bad og skyller mit hår. Jeg vasker det ikke, men jeg skyller det bare. Og når jeg så skyller det, går ud og lader det lufttørre, så får jeg den her frizzy manke. Og frizz og volumen er to meget forskellige ting. For at tæmme det frizz, så bruger jeg den her. Det her, det er Macadamia's Healing Oil Spray. Og jeg kommer den generøst i hele håret. Jeg kommer ud i sådan en rigtig fint fordelt, fin mist. Så det er ikke sådan noget med... Jeg afbrød lige mig selv, det dufter virkelig dejligt. Det er ikke sådan noget med, at du sprayer en klump der, og en klump der, og en klump her.
Det fordeler sig rigtig, rigtig nemt i håret. Det gør også det en lille smule nemmere at rive ud. Du får noget rigtig dejligt blødt hår. Det bliver en lille bitte smule tungere. Men det tager det værste af det der frizz. Og jeg kan ikke lide frizz. Den her, den har jeg også købt i normal. Jeg købte den der over hos Sara. Vi var inde i Ballerup Centeret for at lige gå i normal. Så det er derinde, jeg har købt den. Og nu skal vi til det sjove. Fordi nu har jeg tænkt mig, at jeg lige skal give jer lidt volumen. Så I kan se, hvordan jeg faktisk gør. Fordi ja, det lyder måske lidt specielt, når jeg faktisk sidder og snakker om det, og I ikke får lov til at se, hvad det er, jeg gør. Og det her, det synes jeg især er godt, hvis du lige har vasket hår og skal et eller andet. Fordi mit hår, det har altid ikke særlig meget volumen, når jeg sådan lige har vasket det. Lige nu, der har jeg så til gengæld ret meget. Men jeg synes, I skal have lov til at se det alligevel. Nu bruger jeg den her fra Schwarzkopf, deres volumespray, og jeg kommer den ned til rødderne. Så hvis vi nu lige hurtigt vipper hovedet herover, sprayer lidt i. Jeg holder det ikke helt tæt på. Ups, nu skal jeg passe på, at jeg ikke sprayer på min linse her. Hvis man har lyst, så kan man også komme det om herom bagpå. Det er et område, jeg sit selv glemmer. Men det er jo ikke sjovt at have volumen på den forreste del af hovedet. Og så har du bare totalt negligeret resten. Og så sidder jeg ellers bare og ryster og ryster og ryster ind til det er tørt. Så fint. Og det næste jeg så gør, nu bruger jeg den her fra L'Oreal. Det er en af dem, som ikke har det her lufttryk i selve flasken. Og det kommer også bare med sådan en almindelig standard spray her. Og det jeg så gør, det er, at jeg løfter håret. Puha, det er lige med at se, hvor fanden man sprayer hen. Og op på toppen. Der må regne et stykke herom. Bare lad det regne ned over dit hoved, det er sgu meget fint. Og hvis man gerne vil have det helt ind, så lige løft håret og lige ramme om bagved en gang. Ruffle, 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 indtil det er tørt. Sådan der. Se, det er sisehår det her. Åh, elsker det. Sådan der. Selvfølgelig, og jeg gør også nogle gange, så krøller jeg mit hår og gør nøjagtigt det samme. Så får du et rigtig stort hår. Det kan jeg personligt rigtig godt lide. Og det var faktisk alt for den her video. Nu har jeg i hvert fald fået gennemgået med jer, hvad jeg gør ved mit hår, hvordan jeg gør, og hvorledes, og holdninger og ting og sager. Og så tror jeg faktisk bare, at jeg skal kalde det for den her video, fordi jeg gider ikke have den alt for langt redigeret, fordi så kommer jeg ikke særlig langt. Tusind tak, fordi I alle sammen gad at kigge med. Det betyder alverden for mig, at I stadigvæk gider at se med derude. Til jer nye derude, tusind tak, fordi I gad at klikke ind og faktisk se helt herned til enden. Husk at tjekke beskrivelsesboksen forresten. Der er links til både Facebook, der er links til Instagram har jeg også, der er et link til min blog. Der er lidt af det hele dernede. Og der er selvfølgelig også et blogindlæg med en liste over alle produkter og dertil hørende eventuelle links, hvis det er sådan noget, man gerne vil finde. Så ja, tusind tak, fordi I gad at kigge med. Husk at give mig et like, og indtil vi ses igen, så må I alle sammen passe rigtig, rigtig godt på jer selv.